I 1990'erne blev et mærkeligt væsen observeret af en mand, der kun lod sig identificere som José. José havde optaget væsenet på sit overvågningskamera. Han delte filmen anonymt for ikke at blive gjort til grin i lokalmiljøet. På filmen så man to væsener, der gik langsomt ned ad en skråning. En stor og en lille, måske en mor og et barn. De lignede lidt to fluffy par bukser af hvid pels, og de gik med besynderligt langsomme, næsten prøvende bevægelser. De to væsener lignede intet, José nogensinde havde set før. Han blev så bange, at han næsten ikke turde gå uden for sit hus, når mørket var faldet på. Fresno, California er statens 6. største by. Den ligger i San Joaquin-dalen. Godt og vel i det centrale Californien. Byen blev grundlagt i 1872 som en jernbaneby på The Central Pacific Railroad med et stort landbrugsmæssigt opland. Ikke den helt store turistattraktion, men det fik Fresno med Jose's overvågningsfilm. Sit helt eget overnaturlige væsen. The Fresno Nightcrawler. Begrebet Nightcrawler, en regnorm, henviser nok mest til dens blege udseende og den mærkværdige langsomhed, den bevæger sig med. The Fresno Nightcrawler, den kravler bare ikke. Den går oprejst på sine lange, hvide ben langsomt, som om den omhyggeligt og nænsomt afprøver hvert skridt, den tager. Den ser tynd og skrøbelig ud, nærmest eterisk, og svævende på de infrarøde overvågningskameraer. De synes ikke at have nogen ondsindede hensigter. Tværtimod. Fresnos indbyggere har taget The Fresno Nightcrawler kærligt til sig som en maskot og sælger nøgleringe med Nightcrawler-motiv, hæklede Nightcrawlers, t-shirts, klistermærker, mundbind og plysdyr. Og den ser altså også sød ud. Måske ligner den mest af alt et par hvide pyjamasbukser med et lille hoved syet ovenpå, og med et 20-årigt barn på Halloween-ballade indeni. The Fresno Nightcrawler er simpelthen så cute. Nogen har påstået at have set The Fresno Nightcrawler uden for Fresnos grænser, og mange har produceret falske beviser på dens eksistens med både dukkeføring og CGI. Der er selvfølgelig en masse forklaringsforsøg. Er The Fresno Nightcrawler en hidtil ukendt dyreart? Er det et ekstra terrestrial væsen? Er det et paranormalt, spirituelt eller overnaturligt væsen? Eller trick or treat, et par hvide bukser, der bliver animeret? Der er dog et enkelt forsøg på at forklare The Fresno Nightcrawlers natur, som er endnu mere sød og nuttet end de overstående. Indfødte amerikanere i området siges at have kendt The Fresno Nightcrawlers i 100 år. De hævder, at Fresno Nightcrawlers virkelig er ekstraterrestriale væsener fra en planet, som mest består af sumpland, hvilket forklarer deres lange ben og langsomme, prøvende bevægelser. De mener, at The Fresno Nightcrawlers er kommet for at genskabe vores tabte forbindelse til naturen og til at hjælpe os med at blive mere fredfyldte og bevidste. Der er selvfølgelig altid nogen, der synes, den forklaring er noget pjat. Men de der Fresno Nightcrawlers, de er altså søde og nuttede. Så hvis du nu er god til at hækle en Fresno Nightcrawler eller kan sy en af plus, så vil jeg rigtig gerne aftage et eksemplar. Og glædelig 4. december.